Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi på Rammen RP med 13. Og vi er som sagt betjente. Og ja, hvis I gerne vil være med, så joiner I da bare serveren. Der er hygge. Seriøst RP. Stop dem! For satan. Det er så ingen. Så? Hvad siger du så? Der bliver skudt. Jeg ved bare ikke lige, hvor. Han var ikke 10 eller 60 skidt. Betjenten er i gang med RP, eller i gang med YouTube. Kan vi den med tiden? Jeg tror det er ham her i folkevognen. Mike 10-10. Nej, 10-60 skidt. Ja, det er fint. Jeg kan bare lidt om bag. Deres ven kommer. God syg. Det er ikke lige. Jeg bliver stoppet nede med Midtby Garage, Bare sige men til dem, jeg har kør styr på ind det. på i Midtby. Og BTBT med Mike 10-03 har et aktivt trafikstop på en sort Golf nede ved Midtby Garage. Mike 10-03 skidt. Jeg kan ikke gøre noget, jeg bliver stoppet på politiet. Goddag. Kan jeg se, må jeg lige se et kørekort på dig? Det må det i hvert fald. Skal Eller, jeg tror faktisk, jeg har ikke, tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har Jeg ikke. spørger lige om lidt. Vil du gerne lige sende på mig? Nej, den her bil er fucking lang. Nej, du har ikke noget kørekort, For desværre. helvede, mand. Det skal jeg fandme have så taget. lige træde ud af køretøjet, så? Jeg har virkelig ondt i mine ben, så det kan jeg desværre ikke. Jo, du kan. Du bliver nødt til det. Du bliver lidt nødt til det. Ja, nu hører du. Du må ikke komme videre herfra. De køretøjer bliver beslaget ud herfra. Nej, please, bare lige kør den herover. Please. Jo, gå an. Det er fint. Ja, dreng, jeg bliver stoppet på politiet. Du kører den bare Må jeg den. køre Men jeg giver dig lige, du Tak får for lige en det. bøde herfra. Vent lige, inden du sætter dig ind. Du skal lige have en bøde. Gutter, vent lige, jeg bliver stoppet på Er det politiet. ikke forberedt? Midtby Garage, men ikke gør noget, okay? Bare bliv, jeg kommer lige om lidt. Jeg kan lige køre med et kørekort. Jeg har ikke noget kørekort. Gå, lad ham gå, ellers flykker vi, lad ham gå, Kør mere, Værsgo. Gør det der, gutter. Kør mere. Bare skynd dig at køre, bro, skynd dig at køre. Vi er jo så på ham. Jeg er lige glad at hoppe ind i bilen og dafte med dig. Hallo, Abdi, kom. Fuck. Hvad skal du gøre? Hvad? Jeg er ikke bange. Mike 10-03. Det er fucking irriterende, du er nødt til at gå ud. Så du, hvad der står? Ja, lad politiet være. Tag seriøst RP med Mike 10-03 skidt. Bro, det er heller ikke seriøst, der kommer 10 dudes op med en shotgun og bare hen til politiet. Var det en shotgun Mike 10-03 skidt? Ja, det var det. Jeg tænker, jeg tager FBI-bilen. Der er en, der prøver at komme bag. Der tog der kom bag dig. Mike 10-03 skidt. Jeg kommer lige hen til dig. Det er noget skift. Og giv mig 2.